Mit første forsøg ud i at bruge sådan en nøstepind der, det er blevet til sådan et lille fint påskeæg. Om ikke andet, så er det i hvert fald noget enormt lækkert garn. Det er jo kaosjarn, silkemohær, jeg har vundet op. Farven den hedder Utopia, og jeg er helt vild med den. Den skal jeg strikke sammen nu med en merino, som det hedder Blush. Også fra kaosjarn. Men her, der kan du se videoen og se mit aller første forsøg ud i at vikle sådan en nøgle her med en nøstepind. Det har jeg altså aldrig prøvet før. Og en nøstepind, nu har jeg en anden en herinde i. Det var altså sådan en fætter her. Den her, den er stadigvæk pakket ind, fordi den er jo med som en del af gaverne her i skattejagten. Og hvis du tænker, hvad er skattejagten, så har jeg linket nedenunder den her profil, eller nedenunder den her video, til hvor du kan læse lidt mere om skattejagten. Og skattejagten, den foregår altså til dels her på min YouTube-kanal og over på min Instagram-profil. Og det handler om, at jeg har lagt sådan små easter eggs, eller små clues rundt omkring i min YouTube-video. Og over på Instagram, der giver jeg så sådan nogle ledetråde til, hvad det er, du skal ud og lede efter i min video. Og så skal man tilbage på Instagram og skrive, at man har fundet det. Og så i samarbejde med Birgitte fra NetWeDo, der har jeg altså samlet en godyl, lækker skatkiste, som kun en strikker vil elske. Og det her, det er altså den sidste af de fire videoer. Så du skal gå den her video, og videoen, der ligger før den, og videoen, der ligger før den, og videoen, der ligger før den, altså fire videoer. I fire videoer ligger der spor, og for at vide, hvad alle de her spor her de er, så må du altså over på min Instagram-profil og læse det indlæg, der handler om skattejagten, og så måske også lige klik op i mine højdepunkter. Der har jeg nemlig gemt mine stories, som der handler om skattejagten. Og det her, det er jo den første, den aller første skattejagt, så... Ja, men ja, det var faktisk det, den her video her, den skulle handle om. Jeg vil bare fortælle, at nu har vi sat det her lille fest. Den her lille fest, den er sat i gang her, og det er jo noget, der kommer til at fortsætte. Jeg ved ikke, hvor længe, men det fortsætter i hvert fald så længe, både Birgitte og jeg, vi synes, det er sjovt. Så ja, hvis du vil se, hvordan jeg lige vikler mit aller første forsøg på at vikle med sådan en nøstepind her. Jeg har aldrig prøvet det før, og når jeg har set andre gøre det, så ser det klart meget mere elegant ud, meget mere hurtigt, meget mere let, og deres nøgle bliver også meget flottere end mit. Så se med. Når man har sådan et fedt garn, nu er det lige et fra Birk & Berg, jeg viser, men det der er på garnvinden her, det er kaosjarn, og det er silkemohær, og det er farven Utopia. Jeg har fået fat i sådan en nøstepind her, fordi at jeg har altid drømt om at have en. Jeg har aldrig prøvet at have en, og når jeg har set det på Instagram og YouTube, så har jeg faktisk synes, det så lidt smart ud. Jeg har selvfølgelig sådan en almindelig, garnvinde, og som I kan se, så har jeg også, det er jo den, der hedder garnvinde, den anden, den hedder krydsnøgleapparatet, Men garnvinden, den har jeg lige sat mit fede fast på, og jeg har klippet garnerne og trukket den tråd ud, der ligesom holder på det hele, mens garnet er blevet farvet. Og så er jeg jo ellers bare klar til at vinde op. Og jeg har jo set et par videoer, det er nogle dage siden, og så tænkte jeg, det turde jeg godt prøve kræfter med. Og det her, det var altså mit aller første forsøg i at bruge sådan en nøstepind her. Jeg vikler lige tråden omkring spidsen her, for at have, sådan så det bliver sådan en, man kan trække i indenfra af. Og så skal jeg ellers til at vikle, og jeg synes, det var svært at komme fra start. Jeg synes, det var enormt svært ligesom at få den sat i gang. Det var som om, at der var noget der, at jeg godt kunne trænge til lige at genopfriske. Så nu når jeg har prøvet at rulle sådan et lille nøgle her, så tænker jeg, at jeg vil se et par videoer igen. Så tag endelig ikke den her video her som en how to vikle
med en nystepind. Det skal du ikke, fordi det her det er nok how not to wiggle. Det virker nu meget fint. Altså mit nøgle, det virker fint, og jeg er godt tilfreds. Det ligner et lille påskeæg, og af at være første gang, så er det slet ikke så dårligt. Men som I kan se her, så går det enormt langsomt, og min arm kommer lidt i vejen. Det beklager jeg. Men man skal sådan ligesom hele tiden vikle på skrå, lidt den ene vej og lidt den anden vej. Og på beskrivelsen på kortet, der følger med, der står der ligesom, hold nystepinden i den ene hånd og bind garnenden fast. Og så wrap garnet horisontalt rundt om skaftet, indtil der er 1-2 inds bred. Der går klar over, der er mit bredere, men det er også et 100 eller et stort fed, der hænger derop, så jeg tænkte, det må godt være lidt bredere. Tilt nystepinden og fortsæt med at rulle garnet op og ned og rundt om, vertikalt og horisontalt wrapping. og så mens du langsomt roterer nystepinden i en af vejene, mens du vikler. Og når nøglen det er færdig, så kan du bare lige slippe den af den her nystepind. Det var sådan en kort oversat. Min nystepind den er fra Chigo, og den har jeg fået i gave af Birgitte fra Knit We Do. Min garnven, den er oldgammel. Den ved jeg faktisk ikke, hvorfra. Den er virkelig gammel. Den har jeg nok haft nærmest, siden 2005, tror jeg. Så, ja. Men det passede faktisk med, at jeg havde været i bad og havde håndklæde i håret. Og da jeg var færdig med at vikle, der var der gået 40 minutter. Og så var mit hår faktisk næsten tørt. Så lige om lidt, så skifter den billede, og der kan du se, hvordan at jeg står, for jeg har prøvet sådan ligesom at have det fra flere vinkler. Så der får du lige lidt håndklæde med. Og ja, pyjamas. Jeg synes, det er sjovt at have. Jeg vil ikke bruge den sådan hver evig eneste gang. Jeg vil bruge mit krydsnøgleapparat som mit foretrukne. Men for eksempel, når jeg skal på højskole og undervise, hvor man jo godt kan komme til at købe noget sådan fed håndfarvet garn, eller på festivaler, eller i sommerhus, så vil jeg tage min nystepind i brug. Eller hvis jeg skal ud på tur et eller andet sted hen, hvor man ikke kan have det hele med, for jeg vil heller ikke engang have min garnvind med. Der vil jeg bare, fordi det går så langsomt som det går, så vil jeg faktisk bare sætte garnet hen over 2 stolryg. Og det har jeg jo ikke gjort her, for jeg jo har min garnvind herhjemme, så det er jo ikke nødvendigt. Jeg fandt ud af, mens man ligesom står her og vikler sit garn, I kan se, der er kommet lidt mere styr på det der. Men mens man står og vikler garnet, så stod jeg i sådan lidt en lille vuggende bevægelse. Så Leia, hun kom faktisk hen og spurgte mig, om jeg ikke havde lyst til at danse med hende. For hun troede, jeg stod og dansede. Så ja. En nystepind. Og det hedder så en... Nej, jeg ved ikke engang, hvad den hedder på engelsk. Det stod der ikke på. Eller jo, det står der på, men jeg kan ikke lige se navnet herfra. Men de fås i alle mulige former og fasoner. Jeg har ladet mig fortælle, at de her, der er lidt store, det skal være de bedste. De små, der ser lidt mere handy ud, der er nemmere at have med, de skulle ikke være helt så gode. Så jeg er godt tilfreds.